sammen, og velkommen til den her video. Ja, det er vores anden video i dag, vi skal til at lave. Lærke, min veninde. Mig. Ja. Hun skal binde for øjnene, så skal hun sminke mig med sådan noget her, hun har. Vil du sminke mig? Skal jeg sminke hende så? Skal jeg det med? Skal jeg? Skal du gøre sådan, jeg sminker dig? Ja, du sminker mig. Ej, Okay. jeg vil sminke dig, fordi du Okay, hun sminker mig. Vi vil lige usikre der. Ja, undskyld. Så Sorry. tager vi det binde. Jeg skal lige have mit hår op. Vi gør os lækre. Okay. Vi siger faktisk lige paradise go. Så I må undskylde, hvis der er nogen, der laver noget fragt. Det må I virkelig undskylde. Okay, hvor sminke den? Der er sminke. Okay. Vi lægger lige ud her. Okay. Du tager bare det op, og så viser jeg det. Okay, så vis det. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg ved, hvad det er. Det er sådan en her. Ja. Hvor er den? Okay, kom lige frem med dit hoved. Hvor er dit hoved? Der var dit hoved. Undskyld. Hvor er din mund? Det er da ikke din mund. Det håber jeg, det var. Jeg håber, hun er flot. Og nogen, der gider du lige hjælpe mig? Det gør du lige. Nej, ikke fedt der. Det var næsten... Okay, det her det er en pudertingest. Blush noget, eller ikke blush. Hvad fanden er det her? Nå, det er meget. Jeg tror, hun bliver flot. Jeg tror, jeg ramte en næse. Hvad er det der? Nå, det var dit hoved. Giv mig øjne. Hvor er dit hoved?